Så er det bøvsekonkurrence med Mikkel Nymark Nielsen og Rasmus Hjelm Rasmussen. Først er det uden sodavand, og vi prøver. Rasmus, du starter. Og så er det Mikkel. Okay, og så er det med sodavand, Rasmus Hjelm Rasmussen. Ja. Det kan jeg gøre bedre af det der. Okay, Skal vi tage det igen? jeg skal lige have det igen. I slow motion. Jeg tror, vi har en vinder. Altså, han vandt den der uden sodavand. Det var alt fra showet. Og så er der dømt bøvsekonkurrence hjemme hos Rasmus. I det ene hjørne har vi Rasmus Hjelm Rasmussen. Giv os lige en prøve. Og i det andet hjørne har vi Mikkel Nymark Nielsen. Giv os lige en prøve. Okay, og de skal så kæmpe. Vi starter med Rasmus' lille bøvs. Vi har 3 forsøg. Og så er det Mikkels tur. Hej. Det er sgu ikke. Okay, råber. Ej, kom så. 20 sekunder. Skål! Vi tager den om.